Der var Deep, han er Okavski, var ikke helt stille her på nummeret Silence. Så trykker vi alle på speederen og kører direkte ind i en musikalsk oplevelse på 56 magiske musikminutter her i Jørgens Corner. Mit navn er Jørgen Bertelsen. Det her er programmet, hvor jeg besøger sangeren, skuespiller eller andre kendte sig eller upcoming kunstnere. Og i dag her, der har jeg faktisk besøg af Jakob Wernby, så velkommen til dig. Jo tak. Du er jo også en musikalsk mand, kan man roligt sige. Ja. Vi skal jo spole tiden lidt tilbage, fordi det der med begyndelsen og venskabet med din producer, hvor lang tid er det siden? Det er tilbage, det er tilbage i 2017, okay. Hvor jeg havde et andet projekt kørende. Ja. Det var sådan noget scream rap, sådan en blanding imellem metal og rap. Ja. Hvor jeg havde brug for noget hjælp til noget mix, mastering og så videre der. Og så skriver jeg ind på Facebook, om der er nogen, der kan hjælpe der. Hvor Danny så melder sig. Ja. Og jeg tager det over til ham. Og vi får lavet det her track der. Og så kører det her projekt så efterfølgende et stykke tid med det samarbejde med Danny. Mm. Og ja, hvad skal man sige, det bliver ved med at køre. Ja, det blev indtil 2000. Venskab til sidst faktisk jo. Det gjorde det, fordi ja. Altså, det startede med musikken, og så begyndte vi også at ses i fritiden og begyndte at hænge ud sammen og feste sammen og så videre. Okay, så ja. I er et par partygutter. Ja, det kan godt være, at vi begge to er over 30, men vi er stadig nogle unge knægte oppe i hovedet, kan man sige. Ja, ja, ja. Så, hvordan er det, hvis du skal beskrive Danny, din producer? Hvordan er han som person? Jamen han er... Nu skal jeg bare spørge, hvad jeg siger. Sådan lige sådan der. Nej. Han er en fantastisk person, 100%. Ja. Og nok også en af de venner, som forstår mig bedst. Ja. Især min tankegang. Vi begge to har ADHD, så vi har nogenlunde samme tankemønster. Så der er ikke noget. Der er ikke noget mønster, kan man sige. men han forstår, vi forstår hinanden rigtig godt, og vores tanker komplementerer hinanden rigtig godt. Så hvis jeg starter på en idé, så afslutter han den eller omvendt, ikke? Og det ender altså med, at vi får skabt et eller andet sindssygt fedt sammen. Ja. Både inden for musikken, men også inden for, ja, hvis der skal bygges noget eller et eller andet, ikke? Ja. Er han så en rigtig god producer også? Det er han i hvert fald. Ja. 100%. Er han god til det der med at lige høre, hvad der skal være bedre og så videre? Ja, det synes jeg. Ja. Nogle gange, kommer der flere forskellige bud på det samme, men det ender altid ud i, at vi får lavet noget fedt, hvor vi begge to også sidder og tænker, okay, det er det bedste nogensinde her. Ja, så 100%. Ja. Okay, så jeg kan næsten høre, at det her venskab og at det skal være din producer, det er sådan noget, der kommer til at køre i hvert fald et godt stykke frem, siden kan jeg næsten forstå. Ja, det er det. Det er 100. Ja. Men du har jo også lavet musik, inden du mødte ham. Ja. Ja. Altså, hvor meget har du udgivet det der? Jeg udgav nogle få numre på SoundCloud. Det var sådan, hvad kalder man det, opstartsperioden i, da jeg startede med at lave musik. Der udgav jeg nogle få numre inde på SoundCloud. Det har gerne været free beats, altså beats, man bare har downloadet gratis og rappet ind over. Men hele den periode ser jeg lidt som den her opstart til at ligesom komme ind i det. Ja. Og så i den her rejse på at finde mig selv i musikken, som jeg så vil sige, jeg har fundet nu sammen med du kender Danny, ikke? Ja, selvfølgelig. Og så var det jo så, du udgav første gang sammen med Danny i november sidste år, 2020. Ja. Kunne du mærke, at der var noget anderledes i det, du så udgav? 100%. I forhold til det før? 100%. Sangen, vi udgav, som hedder Ha' det fedt, det var skrevet på baggrund af min TikTok-profil, og skrevet som en hyldest til mine TikTok-følgere. Jeg mener, jeg havde ramt 30.000 følgere på daværende tidspunkt. Ja, du er jo en hård mand på TikTok, men det kommer selvfølgelig an på, eller det kommer vi ind på lidt senere i interviewet. Jamen det, og så, hvad hedder det, ja, røg ud af den. angående din sang der, som du snakker om der, så var det jo i hvert fald noget, som gik hen, og det blev lidt bedre for dig, kan jeg næsten forstå. Det gjorde det. At du fik samarbejde med ham. Det gjorde det 100%. Altså, vi fik lavet det her nummer, og vi tænkte, det var bare for sjov. Det var bare sådan, det er sjovt track, vi laver til ære for TikTok-følgerne der. Og så vi kunne se, hvor godt det blev taget imod. Så vi fik blod på tanden, og så lavede vi også et julenummer. Som så hedder Juletrapping. Okay. Og så har det bare kørt lige siden, fordi
lige pludselig, der var et eller andet, der sagde, at det her skal være, det er det her, jeg skal lave. Ja, selvfølgelig. Hvad med idéerne til din sang? Er det sådan fra din hverdag, eller, ja. Eller hvor får du den fra? Det er fra min hverdag og mit liv. Og samarbejde med du kender Danny også. Mm. Det er mig. Jeg fokuserer meget på at være ægte og være mig selv i musikken, ja. Og det samme gør Danny. Ja. Så det her med, at vi skaber musikken sammen for Jacob Wernby på den måde, vi siger ikke noget, vi ikke mener i sangen, kan man sige. Nej, så vi udgiver os ikke for at være noget, vi ikke er. Nej. Han er jo også med dig i dag, din producer her, ja. Sidder her ved siden af og smiler godt og grundigt. Nu er det jo også det, at vi skal jo også til at spille de nye single, jo, de bedste. Yes. Og så kan vi jo sådan set kun forvente det bedste, kan man så sige. Ja, men den titel, ikke? Lige præcis. Ja. Og det, vi udgiver os heller ikke for at være noget, vi ikke er, så selvfølgelig er det bedste. Det er det. Ja. Så selvtilliden, den mangler ikke noget? Nej. det er jo godt, fordi vi har jo mange mennesker i dag, der har lidt problemer med selvtilliden, kan man så sige, ikke? Hvor man hele tiden går og lytter efter, hvad synes de andre, om skal jeg nu forandre mig, og alt det der, ikke? Også, så det er jo dejligt, at man ligesom har... mulighed for det, ja. At have den der selvslid. Det er jo lige præcis, at sangen handler om. Den handler netop om, at du skal være ligeglad med alle andre. Mm-hmm. Det er dig selv, der er den vigtigste person i dit liv. Og hvis du kan gøre dig selv så til en bedre person, så er du også den bedste version af dig selv. Og det er jo, hvad sangen handler om, ikke? Ja, selvfølgelig. Jamen altså, nu skal vi jo så til at lytte til nummeret. Pigerne kigger efter os hele tiden, for vi er det bedste, så ingen kan stoppe os. Her er det Jacob Wernby med nummeret De Bedste. Vi er de bedste, så derfor er vi på toppen hele tiden. Så hvis du er en hater, kan du bare fuck af, sagde Jacob Wernby her på nummeret De Bedste. Jeg glæder mig til, at du kommer hjem til mig, for så vil jeg kigge dig dybt i øjnene og fortælle dig, hvor højt jeg elsker dig. Her er det Paul Lok med nummeret Need You Tonight. Jeg tænker på dig hele tiden, og ikke nok med det, så venter jeg på dig og glæder mig til, at vi skal kigge hinanden dybt i øjnene, sagde Paul Lok her på nummer Need You Tonight. Og jeg har jo selvfølgelig Jacob Wernby her i Jegens Corner på Radio SNR. Og Jacob, vi skal snakke lidt om mobning, for er det noget, du har været ude for? Ja, det er det. Ja, og det er jo rigtig mange, der har. Hvordan foregik det i dit tilfælde? Ja, i mit tilfælde, der var det var en tidlig folkeskole, faktisk langt op i folkeskolen, op til 6. klasse, 6. 7. klasse, tror jeg det var. Ja. De største grunde til, at folk mobbede mig, var fordi min far var alkoholiker, og aldrig rigtig var til stede. Mange af dem mobbede mig med det, troede på, at jeg havde en far. Okay. Ellers så var det også noget med, at min mor ikke havde råd til at købe det dyre tøj til mig, som de andre kunne gå i. Ja. Og så de ældre, eller det er dem, jeg gik i klasse med, deres ældre søskende, tæskede mig i frikvarteret pausen, ikke? Ej, altså sådan er meget vildt, eller hvad? Det var sådan noget med, de skubbede til mig og lagde mig ned for, altså, ja. Det var ikke sådan ekstremt voldsomt, men det var stadig selvfølgelig rundt og så videre, ikke? Ja. Så jeg blev bange, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Mig. Så det har fyldt meget i folkeskoletiden. Men blev det ikke taget op i skolen så? Altså problemet, altså med lærerne? Jeg nåede et punkt, hvor jeg ikke ville sige det til en voksen mere. Nå. Fordi det, der var ikke rigtig nogen, så vidt jeg kan huske, det var mange år siden efterhånden, der blev der ikke rigtig gjort noget ved det. Nej, okay. Jeg har inddraget min mor i det også, men jeg synes ikke rigtig, der blev gjort noget ved det, så jeg endte med at bare lade være med at sige noget til sidst. Og, ja. Og så har du mange syge, der er i gang til. Ja. Ja, det hænger næsten altid sammen, hvis man mistrives. Så har man altid mange sygedage, hvor man ikke har lyst til, det er jo klart, så man ikke lyst til at komme i skole, fordi man ved, det er et mareridt at komme igennem sådan en dag. Lige præcis. Jeg rendte rundt, jeg pjekkede på skole, og så legede jeg i skoven på skolens område i stedet for mig selv der i første, anden klasse, tror jeg, det var meget tidligt, nu kan også være, der var børnehaveklassen. Mm. Og så tog jeg hjem, når jeg vidste, at mor var taget på arbejde. Okay. Så, og så var der andre gange, hvor jeg opfandt løgne og så videre, bare for at tage hjem. Okay. Men hvordan havde du det med dine forældre? Med hvad? Altså med dine forældre, hvordan havde du det med dem? Så min far, jeg var meget farsyg som barn. Ja. Og det var jeg, fordi han aldrig rigtig var der. Ja, det er klart, man savner altid det, man ikke har. Lige præcis. Ja. Og
Jeg kan ikke huske, at jeg kunne have mig fuld og så videre. Det er noget, jeg har fået fortalt jo. Nå, okay. Min mor har jeg altså haft et rigtig tæt bånd til, rigtig tæt forhold til, så ja. Hun har jo været der igennem alt. Ja, så hun har støttet dig? Meget, ja. Meget. Okay. Jeg har kæmpe stor respekt for hende. Ja, men det er jo dejligt, du så sat havde en, der altså, kunne støtte dig igennem de svære tider også. Lige præcis. Men jeg må da sige, det var da ret ondskabsfuldt af, din skolekammerater og drille dig på den måde der i hvert fald. Fordi det var jo ret ondskabsfuldt ting, de ja. Sagde. Det synes jeg. Jeg kan huske, der var en episode, hvor jeg gik igen, kastede en pind efter en, og okay. Jeg fik ramt ham i hovedet. Okay. Det gik bare smart, fordi hans større søskende var lige bagved. Nå. Så jeg skulle bare løbe væk derfra. Jeg kan sagtens sidde og grine af det nu jo, men det var forfærdeligt, da det stod på, ikke? Ja. Så ja, men så flyttede jeg skole, okay. Og der var en lille smule mobning der, men til gengæld havde jeg også meget mere sammenhold der. Okay. Så det var lidt bedre alligevel? Det var lidt bedre ja. Efter, tror jeg, fra 0. til 4. klasse, det var det værste. Altså okay. 5. klasse, 4. tror jeg det var. Så flyttede jeg skole, hvor jeg flyttede fra Karbiksminde til Næstved. Mm. Og der blev det bedre. Jeg fik flere venner og større sammenhold der. Og da jeg så kom over på en anden skole igen, 6. klasse, der var de store altid efter mig, fordi jeg på daværende tidspunkt, Mm. Jeg ved jo takle tråden, tror jeg. Ja, men altså det var jo selvfølgelig lidt en hård tid, kan man roligt sige. Det var en hård tid, og det bringer nogle ting frem nu, som stadig kommer på, ikke? Ja, det må jo gerne til. Altså der er også mange, de jo stadigvæk mærker af det, selvom de er voksne og mange, mange år efter. Altså bærer du også stadigvæk rundt på en klub, hvor man kan sige, at det er nok aldrig noget, der hele sammen 100%, eller har du det sådan, at du ligesom er kommet igennem det? Jeg vil sige, at jeg har tilegnet mig nogle værktøjer til at komme igennem nogle ting. Altså, der er stadig minder fra den gang, som giver mig en klump i halsen. Mm. Men når jeg oplever lignende ting nu, der har jeg altså tilegnet mig værktøjer, som hedder, at jeg er den, jeg er. Og det er det ikke noget, der kan lave om på. Jeg har opnået, hvad jeg har opnået, og det er jeg stolt af. Og folk har deres mening og holdninger omkring, hvordan jeg ser ud, og hvem jeg er som person. Og det skal de have lov til at have, for det rammer ikke mig. Det kan jeg være ligeglad med. Men det er jo også den rigtige indstilling, kan man så sige, efter min mening i hvert fald. Det er det der med, at man skal tage udgangspunkt i sit eget liv, og sørge for, at man har det så godt som muligt selv. Mm. Fordi så er det også først der, du kan sådan set hjælpe andre, kan man lige sige, hvis man selv er ovenpå. Ikke? Lige præcis. Så det er jo en god ting, at du trods alt er kommet rimelig godt igennem det. Mm. Men som vi også snakker om lidt før, angående dit ADHD, som du også har, hvordan påvirker det dig så i din hverdag? Jamen, det kan påvirke mig meget forskelligt. Det, faktisk fra dag til dag kan det være anderledes. Den ene dag kan jeg være på og bare være glad og bare være fuldstændig fuldt fokuseret og bare have det sindssygt godt. Og den anden dag, der kan jeg være helt nede i kulhælderen og næsten ikke engang kunne få mig selv op af sengen og bare være depressiv osv. Mm. Det påvirker også meget min koncentration. Bare sådan speak som her. Det kan være udfordrende for mig til. Ja. Og hvad er det, der udfordrer? Er det for at sidde stille, eller hvad? Det er at holde fokus på, hvad man skal snakke om. Og sådan. Ja, ja. Eksamer i skolen har været et helvede for mig. Ja, okay. altid, fordi jeg altid har fået nye idéer til. Ej, det er jo også smart at sige. Ja. men jeg ser det ikke som en... det er ikke noget, jeg flår over. Og jeg ser det ikke som en direkte udfordring. Jeg ser det som en del af mig, og det må folk tage med. Jeg har accepteret, at det er sådan, det er. Ja. Og det kommer også til, hvad hedder det, livs i min musik. Mm. Intet bliver, som vi får, som vi sætter os for. Det skal være, når vi tager i studiet, ikke? Nej, sådan er det jo, sådan er det jo ofte, ikke? Jo, det er det. Ja, ja. Nå, men vi skal selvfølgelig også videre med musikken. Se på mig nu og sig, hvad du synes. Jeg håber, at du kan lide det, du ser. Her er det Now Beats med nummeret Take a Look. Du skal se på mig nu og fortælle alt det, du kan lide ved mig, for jeg har lagt mærke til, at du kigger efter mig hele tiden, sagde Nairo Beats her på nummeret Take a Look. Hver gang det begynder at regne, kommer minderne frem, og jeg kan huske, da vi løb sammen i regnen. Det var helt fantastisk. Her er det Nico Culture med nummeret Let's Me. Jeg glemmer dig aldrig, og jeg vil ønske, at jeg kunne spole tiden tilbage, til da vi løb sammen i regnen. Her er det Nico Culture med nummeret Let's Me. Jeg vil føle, at jeg lever fuldt ud, så tag mig med til paradis, hvor kun det bedste er godt nok. Her er det Demetrius Glasgow med nummeret Take Me in Paradise.
Du skal vise mig vejen til paradis, hvor jeg vil føle, at jeg lever fuldt ud, sagde Dimitri Glanskov her på nummeret Take Me in Paradise. Og jeg er Jakob Værby her i Jens Corner på Radio SNR i studiet. Og Jakob, du er jo en krybdyrmand, ved jeg. Det er jeg. Altså, du elsker krybdyr. Ja. Og det er jo sådan noget, som vi andre, eller måske rigtig mange mennesker, de siger, det tør de ikke rigtig at røre ved, vel? Ja, det er rigtigt. Der er rigtig mange, der synes, det er lidt noget. Men er det noget, du har haft en tendens til at kunne lide, lige siden du var barn, eller er det noget, der kom sådan senere hen i livet? Det er noget, min far har plantet i mig. Allerede fra meget tidlig alder, tog han mig med ud for at fange firben og snore. Okay. Det er så længe, jeg kan huske, der har jeg hullet krybdyr. Ja. Ret sikker på, at det stammer fra, da han viste mig Jurassic Park, og hvis jeg ikke kunne få en dinosaur, så må jeg da få firben. Ja. Ja. Men er det ikke også noget med, at du faktisk, altså, du har kunnet lide den så meget, at du næsten har været ved at dø af det på et tidspunkt? Jo. Fordi du blev bidt af en hukkorm, ikke? Lige præcis. Og så blev du indlagt på hospitalet og alt muligt. Ja, det var en slem historie. Hvad skete det? Har du lige fejlbedømt situationen, eller hvad? Ja, jeg skulle ud og kigge på hukkorm om foråret, fordi jeg kunne godt tænke mig at være en af de første, der fik filmet eller taget billeder af en hukkorm der. Allerede, tror jeg, det var februar, marts måned. Og så sker det, at jeg kommer lidt for tæt på, og så hukker mig i fingeren. Nej. Og så var det bare afsted til Slagelse sygehus der. Ja. Jeg tror aldrig, jeg har haft så dårligt i hele mit liv. Det var, altså, jeg blev svimet, og hold da. Altså, mit syn var ved at forsvinde, men jeg kunne ikke snakke ordentligt, og som jeg var alt for fuld. Det var helt vildt. Og så lå jeg indlagt der i 7 dage, og fik modgift 2 gange. Og ja. Så det er altså ikke helt ufarligt med sådan en hukkormbid her i Danmark? Det er det ikke. Det er i mit tilfælde, der var jeg blevet bidt en gang før, da jeg var 13 år. Det her, det skete så her i 2019. Det er noget med, at det ændrer sig, fordi du har været bidt en gang, og så er et eller andet med kroppen, der ændrer et eller andet med immunforsvar, eller hvad? Jamen, det, der sker, er, at kroppen reagerer voldsommere. Okay. Jeg fik en allergisk reaktion på det. Så, okay. Men vi skulle næsten ikke tro det, når du netop havde været bidt en gang før. Nej. Det er verden, giver heller ikke nogen mening for mig. Altså, min tanke er, at så må kroppen da have vendt sig til det, eller at der er nogle antistoffer eller et eller andet. Men i mit tilfælde, der blev det så slemt, at min arm den blev så stor. De snakkede faktisk om, at den skulle spaltes for at gøre plads til hævelse, så min arm ikke... Og hvad vil du sige, spalt den? Jeg skulle skæres op. Okay. Det er meget voldsomt. Hold da. Da jeg fik det ud, blev jeg også bange. Ja, det er da klart. Hvis ikke jeg var bleg i hovedet for mig, så blev det i hvert fald det, sagde det til mig. Det er helt sikkert. Det ville jeg også have løbet til mig i hvert fald. Ja, men altså derhjemme, der har du jo nærmest en helt zoologisk have af alle mulige krybdyr. Ja. Altså det er jo lige fra til slanger, til fireben, til... store fugleedderkopper, og jeg har i hvert fald set en masse videoer med dig, med alle de her spændende dyr, du har. Ja. Altså, jeg synes, du ser spændende ud på video, men altså, og rødden vil jeg nok ikke lige bryde om. Nej, altså, skal man sige, min edderkopper er ikke lige frem en, jeg rører ved eller tager ud. Den kigger jeg bare på. Mange af mine dyr tager jeg faktisk slet ikke ud. Jeg har dem kun for at kigge på dem. Ja. Ligesom folk har fisk, så har jeg krybdyr og en lille krokodille og så videre. Og det er mere fascinationen af dyrene og deres adfærd, end det er det med at have dem som kæledyr. Fordi personligt synes jeg ikke, at det er kæledyr. Nej, der er ikke så mange. Men der er jo faktisk nogen, der sidder og lusser lidt med sådan 4 ben. Ja. Så er der nogen, der føler lidt, det er 4 ben, ikke? Eller hvad er det? Det er det jo også. Men et dyr, som de godt kan lide at kæle lidt for. Jamen, der er nogen, der ser det som krybdyr, eller som, nu gør jeg det samme, som kæledyr, men det gør jeg ikke. Og jeg tror også, det bunder i, at jeg har været under uddannelse som dyrepasser, og arbejdet som dyrepasser i en reptilsuge i Irland. Så jeg tror, jeg er blevet sådan lidt arbejdsskadet på det punkt, og så jeg har et meget professionelt syn på, i forhold til, hvordan man passer dem osv. Mm. Selvfølgelig er der nogle dyr, som arter sig bedre til at være ude og have omgang med mennesker og så videre, end andre. Så der kan jeg godt se, hvorfor man kan have mod der at have dem som kæledyr. Men de der slanger, du har, det er vel ikke nogen, der er giftige, vel? Nej. Nej. Det er jo lovligt at have giftslanger i Danmark. Ja, det er jo det. Dem, jeg har, det er snoge, og så har jeg en kongeboa, stor kvælderslange. Uh! Ja.
Men den kan jo godt. Hvor stor er den? Jamen, han er ikke mere end 1,5 meter nu, tror jeg. Okay. 1,80 måske. Han er ikke særlig stor. Men de kan også godt finde på at vide, ikke? Jo. Ja. Som udgangspunkt, så alt, hvad der har mund, kan finde på at vide. så det er, med, ja. Det er med at læse styret signaler i hvert fald. Selv kvinder. Selv kvinder. De bider sig godt fast, når de får ved, jo, kan man sige. True. Jeg er ikke til at få nækket. Nej, men ja, nu sidder produceren her og griner lidt baggrund også. Men ja, altså det er jo lidt vildt, kan man roligt sige. Og jeg har også set en video, hvor der er en af de der snor, der har bidt sig fast i dine fingre, ikke? Jo. Ja. Det er min lille kongesnor. Ja. Går det ikke ondt? Altså de har jo sådan tænder jo, de går der et stykke ind i hovedet jo. Jamen tænderne er så små og så skarpe, så man stort set ikke kan mærke det. Han er også meget rolig på den video, må jeg så sige, mens den sidder og har hævet dine fingre. Jeg er vant til det efterhånden, den snor, den er så syg i hovedet, så jeg er vant til, hver gang jeg skal give den vand, så sidder den i fingeren. Okay. Men bliver man ikke, altså stadigvæk med lige det, den hugger, bliver man ikke bange, altså? Ja, jeg har oplevet så mange gange efterhånden, så der var et tidspunkt, hvor jeg fandt en lungerbide af dyr. Fordi jeg vidste, de ville bide mig, for så ville jeg ikke få chok senere her. Og så vil jeg heller ikke reagere uhensmæssigt over for dyret. Selvfølgelig vil jeg ikke tire dyret. Selvfølgelig vil jeg ikke tire dyret til at spise, til at vide. For det ville bare være synd jo. Men ellers så var det sådan noget med, hvis jeg kunne se, at det gerne ville bide mig, så nogle gange har jeg lovet at bide mig, for så bliver jeg ikke for skrækket over, hvad det vil gøre, eller så vil jeg heller ikke reagere uhensigtsmæssigt og skade dyret. Det er selvfølgelig også en fin måde at gøre det på. Så skal vi også lige snakke lidt om din TikTok, fordi du er jo den helt store TikToker. Der er mange, der kender dig fra TikTok. Ja. Du har over 50.000 følgere. Ja. Det er jo fuldstændig sindssygt jo. Ja, det synes jeg også. hvad er det du? Er det fordi folk de bare elsker det der med krybdyr, eller er det dig som person, de er vilde med? Har du en fornemmelse af, hvad det er? Jeg tror, det er en god blanding af det hele. Ja. Jeg kan godt lide at være ærlig. Jeg kan godt lide, at folk... Hvad folk ser, er også det, de får, hvis man kan sige det på den måde. Så hvis folk møder mig i virkeligheden, så vil de også møde den person, de ser på TikTok. Ja. Jeg prøver ikke på at være en anden, så det gør jeg heller ikke i musikken eller noget andet, jeg laver. Du er bare dig selv? Ja, jeg vil bare gerne være mig selv fuldt ud. Ja. Det er jo også en god ting, jo, kan man roligt sige. Altså, hvornår startede du på TikTok? Jeg startede på TikTok 4. december 2019. Hold da op, og det er jo, jamen altså, det er jo ikke engang halvanden år jo. Nej. Og så er du rundet over 50.800 følgere eller sådan noget. Det er fuldstændig vanvittigt jo. Altså, hvor langt får du om dagen, der er følgere? Det svinger meget for mig. Jeg synes ikke rigtig, at man kan regne med TikToks algoritme eller noget som helst overhovedet. Nej. Det så svinger nogle gange, så får jeg 5 følgere på en dag, andre gange, så får jeg 800. Eller... altså, det er helt vildt nogle gange, de svingninger, der er. Ja, også det der med visninger. Er der ikke stor svingende på visninger også? Meget, meget. Altså lige her, da jeg ramte de her 50.000 følgere, der har jeg fået hvad? Jeg har fået 1.000 følgere på 2 dage. Det er jo helt sindssygt. Det er jo fuldstændig. Jeg forstår det ikke. Men det er jo glædelig nyhed. Altså nu udgav vi vores nye musikvideo her i går jo, og ramte 50.000 følgere i går, og ramte 3 millioner likes i går. Ja, og det skete rigtig meget. Og faktisk lov de her, kan jeg se her noget, for når du rundede 50.000. Hvad var det nu, det var? Det var noget, du bare ikke var særlig glad for. Ja, nu skal I høre. da jeg ramte omkring de her 30.000 følgere, der lovede jeg, at jeg ville sætte mig op på en hest, hvilket jeg er rædselsslagen overfor. Jeg er ekstremt bange for heste og myre, men nu er det heste, vi snakker om. Ja, det er det. Og jeg har aldrig nogensinde troet, at jeg skulle ramme 50.000 følgere. Nej. Så jeg tænkte, fint nok, det kan jeg sagtens sige jo. Når vi rammer 50.000, så sætter jeg mig op på en hest. Det er fint, det gør vi bare. Ja. Der er vi nu. Nu er tiden kommet. Så jeg har fået arrangeret en hest, jeg skal ride på, og så videre, og snakke med en veninde, som kan hjælpe mig der. Ja. Så det skal nok blive sjovt for seerne at kigge på i hvert fald. Ja, det er det. Jeg begynder allerede at glæde mig til videoen nu. Ja. Nå, jamen altså, det bliver da spændende. Så, og det er jo selvfølgelig bare Jakob Wernby, at folk de skal finde dig på TikTok. Ja, lige præcis. Men det er jo super, super godt. Altså, for at sammenligne det, så kan jeg jo vende rundt og sige, at jeg har nået 850 følgere på næsten et år. Så det siger lidt om, hvor stor forskel der er på, hvor mange følger man får.
Ja, nå, men Jakob, det var jo spændende at høre både om det her med krybdyrene og så med TikTok. Så det var rigtig, rigtig fedt. Elsk mig, du må ikke gå din vej, for jeg vil lære dig at kende, så bliv hos mig til solen står op. Her er Shaker med nummer Nowhere. Jeg ved godt, at de finder os på et tidspunkt, men bliv hos mig til solen står op, for jeg vil lære dig bedre at kende, sagde Shaker her på nummer Nowhere. Jeg ville ønske, at jeg ikke skulle være indespærret hele tiden, for jeg ville ud og møde folket. Men når jeg endte kommer ud, møder jeg triste blikke med mundbind på. Her er det Jakob Wernby med nummeret Fuck Corona. Corona forpester livet, og så snart man skal ud, skal man have maske på, sagde Jakob Wernby her på nummeret Fuck Corona. Og jeg har Jakob Wernby her i Jens Corner på Radio SNR. Og Jakob, nu er vi jo ved at nå til afslutningen af programmet, og hvordan tror du, din fremtid ser ud? Jamen, vi kommer til at fortsætte med at lave musik, som vi gør nu. Og jeg vil lige få et nyt studie, hvor vi også kommer til at sende live, og vi glæder os rigtig meget til at skabe nyt musik her, og ligesom indvide på en ordentlig måde. Ja. Så ja. Det bliver fedt, super fedt, og du gør jo også meget ud af din musikvideo og så videre, og... Ja. Og din seneste, der kan man også se, at du er følt godt tilpas blandt alle pigerne. Jamen, det er jo ikke noget at drikke champagne på stranden og blive fået med vindrøv. Nej, det er jo det, det er jo det. Så hvad med de kommende videoer? Skal du også have flere kvinder med på dem? Det må tiden vise. Ja. Vi må se, hvad der sker. Eller er det sportsvogne og så videre? Det ved jeg ikke. Måske det er kælk og flyvedræk. Det er ikke til at sige. Men der kommer i hvert fald flere musikvideoer på YouTube, og flere sange på Spotify og alle andre streaming-services. Flere opslag og billeder på Instagram og, ja. Og Facebook osv. osv. Så ja. vi kan finde os over det hele. Ja, og så er du jo både... Ja, du er jo den store TikToker, så det er jo nok der, du har dit allerstørste publikum, kan man jo ordentligt sige. Og du startede kun for 1,5 år siden og har 50.800 følgere. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Ja, det er det. Ja, ja. Og jeg så faktisk også den video, hvor du begyndte at spille, eller det var sådan til den 1. april, hvor du ville til at bilde folk ind, at du stoppede på TikTok. Ja, ja. Jeg tænkte også, det var da for dumt, indtil du sagde det der, det var en april snart. Ja, men folk tror stadig på det. Folk har ikke helt fanget det, var en april snart. Nej. Desværre, men ja. Okay. Nå, Jakob, jeg vil sige tusind tak, fordi du er med, eller fordi du medvirker i Jens Corner. Det har været en fornøjelse. Det har også været en fornøjelse at være her. Tusind tak, fordi du måtte komme. Og I kom jo helt fra kære København af, så det er jo ret vildt. Og Næstved, så, faktisk. Hvad siger du? Næstved. Super! Okay, ja. Yeah. Fedt, så I har jo taget en lang tur herovre, så det var rigtig godt. Men held og lykke med musikkarrieren fremover. Jo, tusind tak. Så begynder de sidste minutter at æbe ud her i Jens Corner for denne gang. Men som altid kan du godt begynde at kridte danseskoene op og tune ørebøfferne ind allerede næste uge samme tid og sted. For så er undertegnet Jørgen Bertelsen igen klar til at give dig en musikalsk rejse, du aldrig har oplevet før. Så indtil da, hold dig munter. Pas nu rigtig godt på hinanden ude. Hej så længe. Sådan, mand. Sådan. Ja. Boom.